har vi vores sidste hest før pausen. Det er Nakita. Hun ejes af Johan Schwartz. Hun er en hannevorane. Golden Hopper fra 2004. Så hun er 7 år gammel. Og hun måler 161 cm. Nakita, hun er efter Vincent Nobleman, moren Moni, og så morfar Natalie. Hun er lige blevet kørt til for nylig i januar måned af Henrik. Og hvis I har set hjemmesiden på nettet, der kan du se den klar marathon. Der er han faktisk kun kørt i 3 år, da vi kørte den der indendørsstævne her for nylig. Hun er også fødet, men desværre har hun lidt problem med gjordkamp, når hun bliver reddet. Men der er ikke noget, når vi kører hende. Man skal selvfølgelig passe på. Men det er man ikke så spændt gjort så meget, som min salg, så er hun super som kærest. Hun sagde ikke noget til forhindringer eller til prøven, da hun ikke prøvede før, og hun vandt faktisk en plads eller et plads. Der var 3 uges klassen. Så det siger noget på hendes temperament. Hun er meget cool, og vi var også selv meget forbavset, hvordan hun tog det på dagen. In der Bahn ist jetzt Nakita. Sie ist von 2004 und ist ein Hannoveraner Stute. Sie ist 161 cm. Sie ist von Nobleman mit einer Mutter aus Metternich. Nakita wurde im Januar eingefahren und war sehr einfach von